Har du problemer med tør, kløende rød og irriteret hud? Prøv Kostborg Derma B12 Repair, der ved hjælp af vitamin B12 naturligt sikkert og effektivt behandler og genopbygger huden på kroppen og i ansigtet på kort tid. Produktet er dokumenteret og kan benyttes af børn og voksne. Kostborg Derma B12 Repair til pleje af tør, kløende rød og irriteret hud.